Da jeg startede her ved Danske Fragtmænd for 2 år siden cirka, arbejdede vi direkte ned i SharePoint i de dokumenter, vi brugte i HR-afdelingen. Det var blandet sammen med vores intranet og dokumenter af juridisk karakter og arbejdsdokumenter osv. Så det, det hele var lagt sammen i en stor pærevælling, og på den måde blev strukturen meget tung. Vi søgte muligheden for at gøre arbejdet nemmere og effektivitere vores arbejde, i og med at det skulle være nemmere at finde rundt i de dokumenter, vi har liggende, og nemmere at gemme det osv. Reaktionen, da vi introducerede Workpoint til både vores HR-medarbejdere og vores lønbogholder, var jo enormt positiv. Altså det var enormt fedt at være med ude og præsentere det, og så bare se den her positive reaktion.